overtaget som mobiler. Ja, for det arbejder... Jeg skal i hvert fald have alt det her. Hej. Jeg skal ind til at hjælpe mig, ellers kommer jeg aldrig op i det. Hvor kan der lave med nogle små skruer? Vi er godt i gang med bare derinde. Jamen, så er det rigtigt tidspunkt. Så er det rigtigt tidspunkt kommer, ja. Jeg skal også finde værktøj frem til. Nå, det var en spilvis. Det er øloplukker. Øloplukkeren, ja. Værktøj spilvis. Hej. Det vigtigste er jo bare, og det er jo klubbens vigtigste indsats. Ja, det er nemlig. Lige med at ramme. Jeg så jo ikke bare sige, at man det skrevet. Ja, eller For helvede. Du prøv at spørge Harald, du har hørt vandet op på tørring efter. Ja. For helvede. Du har allerede, der er 2 dage. I tørring, der mener jeg, der er i tørring. Men tror ikke, at jeg har engang en bremse helvede godt for jul. Jeg bruger kun 2 fingre. Ja, mine bremser ikke særlig. Den bremser rigtig godt. Ikke vil det holde ind, ja. Jo, den blokke kraftedeme, og den blev ved med at klige. Jeg siger, hvorfor helvede holde? Det er oppe på køren bagved en. Han når altså en anden bil, så kommer til at ligge